mig og Mikkel inden for strandet igen. Ja. Og ja, vi har, inden den her lille video helt starter, så som I nok så i sidste video, havde vi Bandicam, men nu har vi skiftet til OBS, fordi jeg har fået nogle rigtige settings, så det ikke lagger lige så meget, som det plejer. Og der er Mikkels Og vi har skaffet vildt meget gear til Ja. sidst. Og, der er og her er Mikkels mikrofon også lidt højere, så her er noget af vores gear i en kiste, her er noget mere, og sværmandsvær, camouflage og skildpadde og alle mulige andre. Og vi render selv rundt i sværmandsvær begge to. Ja, og enchanted gear. Den her kiste var helt fyldt lige før. Ja, det er alt muligt skrald. Nå, og så har vi den her. Så vi har fået okay mange ting. Så jeg tænker bare, at vi skal ud. Hvem er det her nede? Hey, der tror jeg, guys! Nej. Hvor? Hernede! Er du jumpet nu? Ja, jeg har flækket den ene. Nej, jeg er faldet ud over vandet. Nej, den ene i går, han har 1 HP. Men de var lige nede i vandet. Vi skal op igen. Vi skulle måske tage noget dæp med, men det går nok. Fuck, man, den ene i går, han havde 1 HP tilbage, han havde dæp strider. Kan du ikke lige booste mig? Hvor jeg lagget. Og til næste video, drenge, som ser med, så har jeg nok fået fikset lidt mindre læg. Men indtil videre kommer det nok til at være det her. Men ikke lige boost mig, min hjelm har kun 28 durability. Hvad med abonnenter? Det skulle vi ikke sige tak for det? Nå jo, tusind tak, fordi jeg ved ikke... Øj, mate! Hvad har han? Der er en digger! Oh shit! Er han efter os? Ja, Og jeg magter ikke allerede dø. Og det gør jeg. Jeg har 1,5 HP. Jeg læggede. Selvfølgelig døde jeg. Jeg døde. Rip. Ej, rip. Nå. Drenge, jeg henter lige hurtigt noget Iron Gear. Men jeg skulle sige mange tusind gange tak. For jeg ved godt, det ikke er så meget for nogen af jer. Men vi har vist, er det 8 abonnenter nu, når vi optager den her video? Eller 7? 7, tror jeg. Ja, og det har vi lige nu, når vi optager den her video. Og det er jeg utrolig glad for. Eller det er vi utrolig glade for. Hey, men der er de gør det død, tror jeg. Jeg har taget rigtig godt imod de videoer, vi har lagt op. videoer. Vi har fået okay mange likes og views, og ja. Og vi har fået nogle dislikes endnu på hele kanalen, så det er meget godt. Men ja, så må jeg også gerne... det er fordi, at jeg skal lige sige en ting. Wow, Magnussen går lige væk. Det er sådan en, der hele tiden ude i kammergear. Det er pisseirriterende. Men der er nogle celler på den her gang, som er ledige lidt længere nede. Og vi er ved at få vores smurf, som er nede i arteriet, dem er vi ved at få til, så de kan rank op. Og så vil vi selvfølgelig købe de celler, og så vil vi lave kisterum i dem. Okay, så... dude, jeg har lige fået... Dude, du skal bare lade være med at tage bukser, eller du skal kun tage bukser. Jeg har svær til dig. Hvilket svær? Hvilket svær? Sværmandsvær. Jeg har lige flækket en med det. Er det enchanted gear? Hvad? Er det enchanted? Iron Enchanted P2. Okay, så tager jeg også bare lige enchanted... Var det kun bukser, jeg skulle have med? Ja, så har jeg med det hele til dig. Han havde fishing rod. Nice. Og hans svær, det var næsten ikke broket. Hvad er det for et svær med en iron? Ja. Det kan være, det var en... Hvad hed han? Det ved jeg ikke. Det er meget. Men jeg ved ikke lige, hvor lang den video bliver. Jeg tænker bare, næste gang vi dør, eller hvis vi har PvP'et lidt, så tror jeg, at vi stopper den. Jeg ved godt, den måske bliver lidt kort, men ja, som sagt, i de mange andre videoer, så kan jeg bedst lige uploade korte videoer. Mikkel? Ja? Kom. Og der nu. Nice. Okay, jeg havde mad, men okay. Okay, godt. Og lidt mere. Og så fik jeg også lige nogle dep 2. Vil du også have fishing rod? Nej, det behøver jeg ikke. Det går nok. Okay, så dropper den bare. Og jeg har også fået Levi mod. Yay! Jeg ramte ham. Vi kan ikke slå hinanden, vel? Okay. Nej, det tror jeg ikke. Nej.
Sådan der. Prøv lige at komme ud. Det Gå kunne ham man den godt. anden. Nå. Ja. Nem! Okay, nu dør vi så. Nej, vi gør ikke. Fik du gearet? Dør ikke. Ja. Nå, nice. Pirat. Åh, Jeg fik nice. alt ud over chestplate. Og Det var bare skraldgear. det er sygt dejligt, at vi har fået så meget enchanted gear nu, på grund af, nu kan vi bare løbe ud i enchanted gear hele tiden. Det er sygt skraldgear. Og unbreaking på hjelmen. Nå, rip. Ja, men det er lige meget. Det er stadig gear, vi kan bruge. Ja, præcis. Oh shit! Og gear guy væk. Jeg ved ikke, om vi bare skal stoppe videoen nu. Nej, jeg tænker lidt mere. Okay, en lille smule mere. Og forresten, som jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til, men jeg har fået lavet banner og logo til vores YouTube-kanal. Jeg ved, at det ikke er særlig godt, men jeg er ikke så god til at lave banners, og ja, så det er fint. Men det er okay, vil jeg selv sige. Okay, der kommer en iron guy. Pas på. Der ved der. Der kommer 2 gear guys. Op i cellen. Er de efter mig? Nej. Åh, Bare kom hen til minen igen. okay. Midt! Ej, det er min. Wow! Jeg ved ikke, om det var mig. Det ved jeg heller ikke. Ej, jeg gad godt lige flække ham der. Jeg slog lige ham der. Men han er team, men okay. Okay. Er han? Oh shit! Fuck! Ej, jeg tænker bare, skal vi ikke bare stoppe videoen nu, og så kommer det en længere video i morgen? Ja. Okay, kom herhen. Ja. Så mange tak fordi I så med den her video. Hej hej.